Driving USA her på min hjemmeside. Der kan man læse om, hvordan man kommer med ud og flyve med helikopter her i Grand Canyon. Og fordi jeg gør det, er jeg selvfølgelig nødt til også selv at tage en tur, og så jeg kan berette om det. Det er jo selvfølgelig ikke noget, jeg har lyst til. Men en gang imellem, så må man ligesom bide de sure æble og gøre noget for sine læsere. Så lige om lidt, så stiger jeg ombord i en af de her super store helikopter.